Alle kan lide mexicanske soft tacos, inklusiv dig selv, så derfor skulle du ikke snyde dig selv, når du skal komme herned og prøve måske Koldings eller Danmarks bedste soft tacos. Og hvis der du gerne vil se, hvordan vi laver dem, så skulle du se med her. Perfekte måde at gøre det på. Jamen, så er vi jo klar med at lave vores tacoskaller. Hjemmelavet kylling. Og ja, vi fylder dem så meget op her også. Der er ikke nogen, der går sulten hjem. Vores lækre salater herovre. Iceberg salat, crisp salat og radicchio salat. Så tager vi nogle agurker. De her agurker her, der er ikke noget inde i midten, så det har vi fjernet. Så det er så crisp som muligt. Fint hakket rødløg herovre. Så tager vi nogle tomater. Dem, der ikke vil have det, de kan bare sige, dem ikke vil have det. Så tager vi noget af det mest lækre overhovedet. Det er vores avocado. Persille. Purløg. Lime sauce. Så lige noget ekstra lime der til sidst. Og voilà, det er Koldings bedste soft tacos. Måske Danmarks bedste soft tacos. El río fluye